sker der her? Vi har en god og en dårlig nyhed til dig, Morten. Og den dårlige... Ej. Det må du klare, Morten, far. Okay. Morten, du kommer til at undvære mig i rigtig lang tid. Jeg ved ikke, hvor lang tid, men... Men sagen er den, Morten, at jeg kommer til at være væk i rigtig lang tid, og du bliver nok nødt til at vende dig til det. Fortsætter du? Okay. Det er fordi, at din far, han skal til at være famous! Yeah! Famous? Hvad mener du med det? Jamen, Morten, jeg har da selvfølgelig vundet X-Factor! Altså, godt nok ikke i år, men næste år, der vinder jeg. Så vi kan lige så godt fejre det nu, når jeg er her. Men far, du kan jo ikke synge. Hvad vil du synge? Jamen, Morten, jeg skal da selvfølgelig synge højsangen. Og mor der, hun skal selvfølgelig være baggrundsdanser. Morten, vil du høre det? Ej, far, det vil jeg sige. Det skal du. Kom. Her sidder jeg, søndag aften, sidder på Facebook, jeg mistede kraften. Læg mig der, gæld mig her, læg også der mine tær. Fuck, jeg gider ikke det her, se det er mørkt, ud det er nat. Fuck, jeg mangler at lave mad, tag mig der, kræg mig her. Jeg er ved at blive ven. Oh, hi.